Og så kan vi her en uge før juleaften fortælle en solstrålehistorie fra det virkelige liv. Kravebjørnene i Odense Zoo, som ledelsen har planlagt at aflive, slipper nok alligevel gennem julen med livet i behold. Der hersker nu ikke længere tvivl om disse dyrs skæbne. Odense Zoos fire kravebjørne slipper i den 11. time for at blive aflivet. Indtil i dag var kursen ellers klar for de to bjørneunger og deres forældre. I overmorgen fredag ville sprøjterne med henholdsvis bedøvelse og gift være klargjort til bamsernes endeligt. Men sådan kommer det ikke til at gå alligevel. Sagen om de odenseanske bjørne er gået Danmark rundt i den landsdækkende presse, og fra Skagen til Gedser og Harmen bredt sig over den meningsløse aflivning. Farvelsen har været så massiv, at den også har gjort indtryk på formanden for Zoos bestyrelse, Odenses borgmester Werner Dalsgaard. Derfor siger han i dag til Kanal Fyn, at bjørnenes liv er sikret, og at sprøjterne ikke kommer frem på fredag. Dyrene må blive i Zoo, indtil vi har fundet en løsning, siger Werner Dalsgaard. Løsningen skulle være en aftale med en af de to parter, der de sidste dage har henvendt sig til Zoo om bjørnene. Zoolog Sten Hedrup fra Haven ønsker ikke at oplyse til Kanal Fyn, hvem forhandlingsparterne er. Men bjørnene får i hvert fald lov at leve, og så må Odenseborgmesteren skynde sig at opfylde sit løfte, for bjørnenes grotte ryger med i købet, når Zoo den 5. januar begynder nedrivningen af det gamle anlæg. Direktør i Odense Zoo, Søren Andersen, har i dag forhandlet med mulige aftagere. Der mangler et par brikker endnu, men de skal nok falde på plads, siger Søren Andersen, der dog ikke vil afsløre, hvem det er, der skal tage imod bjørnene.